Hvorfor? Det er nu sej. Jeg har også i vandet, du. Jeg har fået. Så synes jeg, at jeg ramte ned til, mod tingene.
Men skulle du ikke hjem og lave lort, Lyne? Nej, jeg skal ikke. Nå? Så nu kan jeg faktisk godt blive herinde. Så er vi høres, vi da ikke at tage blusen på. Nu kan vi holde den varm på. Men du skal først på WC. Jamen, jeg skal ikke på WC. Nej, du skal ej. Jeg skal ikke mere, har jeg sagt. Ser du lidt spændt ud? Du må ikke måse. Det ser lidt fræk ud, hvad er ikke mors? Ja. Jeg sagde bare, nu går hun så lidt fræk ud, nu går hun ikke mors. Nej. Hey. Nu kan jeg på, jeg vil skubbe. Nej, nu kan man. Nej, jeg vil også. Nej, hey piger, hop nu op begge to, jeg skubber jer ud. Hop op begge to. Og så går ud i bagenden. Men vi skal jo også gro. Ja, ja. Vi skal jo skubbe op til. Vi skal ro, sagde Julie. Den anden vej, Nuka. Sådan der, ja. Hey Julie, du er indlejt. Det er rigtigt, begge to. Det er rigtigt, begge to. Julie, hun er bare stærkere. Så nu kan hun lige have to armtager, Julie.